Hvad så? Det er Majskrøs fra Rotten.dk her. Og her i morges, da jeg skulle til at varme op, der sad der en silver og skrev: "Jeg keder mig! Jeg er stuck i silver." Og så sagde jeg: "Træn, træn, træn." Det er sådan, så siger han: "Jeg træner, træner, træner." Så tog han en ven med ham, og nu vil jeg simpelthen spille wingman med ham. Og han sidder på en account, hvor han ikke har nogen rank. Simpelthen fordi, at han har fået 7 dages cooldown på. Fordi han har fået 7 dages cooldown på hans account, og ikke spørger mig hvorfor. Det ved han bedst selv. Skud en teammate, XD. Han løb ind foran mig. Det er også mindre heldigt. Men så er det jo ja. Godt, at vi kan spille noget wingman, for at jeg kan underholde dig, fordi du keder dig. Og jeg kan få noget gratis content til YouTube, så det er jo godt. Ad, min søn, den er alt for høj, jo. Ej, mit våben er over i den forkerte side, mand. Hvad? Mit lydmodel. Spiller du venstre end normalt? Ja, det ser jeg også gøre. Altså om våben. Men ikke. Ja. Det gjorde jeg også engang, men nu vil jeg skifte tilbage. Så danser vi bare med et juletræ. Det er seriøst. Det er helt væk, det her. Du løber igennem små fucking molotoven. Er du helt gakkelak, altså? Man. Hvis du er død der, jeg har 6 HP på grund af, at der var en gakkelak, der... En gakkelak der røg igennem fucking molotoven. Har du aldrig hørt om en gakkelak kakkelak, altså? Altså er det her, hvor jeg skal tage over i midten, og så bare gøre sådan der? Dig lagde ikke af med fucking 64 tick. Har du ret i? Der er en her. Sejt. Hvorfor køber de ikke en lille? Jeg har sgu da masser af penge til en fucking AK. Det er også en flappers. Jamen, de køber Galil. Til gengæld, hvad der ikke er nyt, det er, at vi bare løber lige igennem den der smoke der, fordi de 100p ikke står og holder den. Der er kommet nælen i ansigtet på os. Og så ved vi, der står en oppe i vinduet på den anden side. Værsgo. Og så ved vi, der er en site. Så vi ved basically, der er en på den anden side af vinduet. Han er der, og han dinger mig instant. Og den anden, han er lige der. Nice. Så det her. Du tager en M4 over en AK? Ja. Okay. Det er i orden. Og så smider han bare en molotov foran hende. Åh, så skal han ned, mand. Tralulalulala, vi kan stadig vinde den her. Det var fantastisk. Bagfra. Seriøst, are you kidding me? Altså. Seriøst. Nej, du kan se ham. Jeg kommer til at sidde og kigge på chatten, mand. Ej, det kan du ikke mene, det der. Det er seriøst, det er fro. Det er fro, det der. Men imens det fro, det er ikke så meget, jeg debranket. Men der er meget godt content i at spille med selvværds, kan jeg mærke. Global niveau. Hack. Det er botten, det der. Jo.
der det er. Ah, men helt seriøst, han ved, jeg står deroppe. Han kunne ikke se mig, det dumme svin. Har du slået voice chat til? Nej, det er sgu disabled. Prøv lige at slå den til. Nej. Du skal lige huske at være slam, du gør. Jeg er halvt. Nej, window. Ja. Jeg ved ikke, hvad det her. Så det er sådan et game, jeg tror, jeg kunne gå hen og vinde. Det ved jeg ikke, 9-0. Fordi de er virkelig ikke særlig gode. Det kræver også bare, at du også lige gør noget, for at vi vinder. Hvorfor har han købt en Geo? Han har skat 84. Ham den anden, han har stået. Se, nu gør vi lige præcis noget andet her. Den her gang, der smukker vindue molotov, dobbelt dør, nade og single dør. Og så pusher jeg single dør. Det er det, jeg siger. Støvsug, det er en god gun, jo. Døren ikke i stykker. De er blokket af både for double door og window. Window død. Jeg synes, det må også være window, så. Han er nede på 7. Far. Enemy spotted. Nej, han står der! Han stod i smoken og gemmer sig, mand. Tap. Han var da godt nok lidt af en taber. Den her gang. Nej. Du beholder den der. Nej. Jo, for jeg gør noget nyt den her gang. Jeg smukker vinduet sådan, så vi ikke tænker, at der er noget forskel. Men det jeg gør til gengæld, det jeg gør det her. Han er dinget en gang med 45. Han har slet ikke kørt mig. Uff, man. Så den sidste, han er low? Reload. Nej. Jo. Der er sgu lidt i stykker. Nå, der lå en dernede. Du gør ikke det der. Det dinger mig simpelthen ikke, altså. Han er her nu. Kobe. Du hopper bare ned dobbelt og fuld fart og tager al opmærksomhed, og så kommer jeg single og skyder dem. Okay? Det er super. What? Han har 11 HP. Nice. Altså, jeg instant dinger ham, ikke? Men mine andre skud, de kan bare ikke ramme. Det... Så? Nej, vi køber sgu en autoshotgun. Det er støvsugertid. Støvsugertid. Tag vennerne med. For nu tager vi af banen afsted. Jeg smoker, og så planter du bare i smoken, okay? Og så holder vi smoken. Ja, så kommer du bare tilbage, jeg flasher. Kom, kan du ikke lige smide en flashbang, så kom tilbage. Så. Hvis du går over i dobbelt der, så bliver jeg stående her. Der er en AB her. Nej, det er en skav. Skav. Hvad er det for sted at stille sig med skavet, mand? GG! Jeg skulle reload, mand. Ej, mand. Jeg er næsten ret i, at det var 9-0, altså. 9-1. Jamen se, så har vi jo opnået meget i den her video. Vi har både spillet, hvor vi tabt. Vi har spillet, hvor vi har vundet. Og så har vi spillet mod en cheater.
Så jeg tænker bare, at jeg vil runde den her video af ved at sige... Ja, det kan jeg eller andet. Jeg tror bare, jeg vil sige mange tak, fordi I så med på den her video, og vi ses i min næste video. Hej. Hej.